Ja, det er jo den her bog, det handler om øh, de bedste familier. Øh, I begyndelsen af 1950'erne, der lå Keminova stadig på Sjælland, i Måløv ved Ballerup, men fabrikken var begyndt at få problemer på grund af dens forurening. Øh, man lukkede spildevandet ud i en bæk, som gennem et åsystem mundede ud i Roskilde Fjord. Fjordfiskerne de råbte op om, at fiskene blev syge, landmændene, der havde marker ned til åen eller til fjorden, de klagede over, deres afgrøder visnede, og deres køer blev syge. Myndighederne de begyndte at holde øje med Keminova. Og grundlæggeren og direktøren Gunnar Andreasen, han kunne godt se, at det her ville blive et stort problem i længden. Så han begyndte at overveje, om man kunne finde et bedre sted til fabrikken. Så blev der skabt en kontakt mellem Gunnar Andreasen og Erhvervsrådet i Lemvi, Uh, man har altid været driftige folk i, uh, i Lemvi. Jeg kommer selv derfra, kan jeg sige. Uh, og man har altid været god til at se muligheder. Og på et eller andet tidspunkt i de her drøftelser, jamen så siger jeg erhvervsrådet i Lemvi til Gunnar Andreasen, ja, vi hører jo, at der er problemer med spildevandsudledningen. Så hvad med at komme over til os på vestkysten? Vi har et helt hav at lukke spildevandet ud i. Og det, tænker Andreasen, er en god idé. Så i 1953, der lukker han fabrikken på Sjælland og rykker til Vestjylland med et hold ingeniører, som ankommer til en med koner og børn og skal starte en, en, ny tilværelse der i for dem jo helt fremmede land. Og der bliver lynhurtigt bygget en fabrik ude ved den lille halvø Rønland på Habrøer og Tange. Og det bliver ansat en masse arbejdere fra Lemvi og Tyberøn og Habrøer og andre steder på egen. Og for dem, arbejderne og deres familier, der er det et utroligt godt tidspunkt, at Kemenova ankommer på. Fordi der har en del år været krise i landbruget, også i fiskeriet, der er mange, der har mistet deres arbejde. Pludselig er der fast arbejde at få på den her fabrik, som hele tiden udvider og ansætter flere. Og romanen her, det er historien om et stort væksteventyr. For med Kemenova, der oplever egnen omkring dem vi et virkelig løft økonomisk og socialt. Og så er det også en historie om relationer, om forhold, ægteskaber og venskaber, og om klasseskel også. Om hvordan livet forandrer sig i en, i en familie, når noget så omvældende sker i et lille samfund, at den giftfabrik dukker op som en redning for mange. Og om hvad der sker, når giften fra Kimenova i overført betydning, siver ind i ægteskaberne og venskaberne. Noget man helst ikke taler om. Romanen er også historien om en tavshedskultur. For bagsiden af det her væksteventyr, den kolossale forurening af miljøet, som Keminova gjorde sig skyldig i, og så de utallige forgiftninger, som arbejderne på fabrikken oplevede, især de her første år, det er ikke noget, man taler højt om. Dels fordi man helt bevidst undgår det af lojalitet over for fabrikken, for at beskytte de her mange arbejdspladser og dels fordi man ikke kan. Alt det, der sker i romanen, forgiftningerne, lojaliteten, der bliver sat på spil, bekymringerne, følelserne, er så svært eller helt umuligt at tale om, for især arbejderen Nils og hans kone Margrethe. De er så vant til, at man ikke taler højt om det problematiske i livet. Og nu hvor de har brug for at tale om alt det, der sker, og noget af det, der sker, det er, at Nils begynder at mærke langtidseffekter af de hyppige forgiftninger, han bliver udsat for på fabrikken, ja, så er det, som om de ikke har sprog for det. Og det kan jeg genkende fra mig selv. Det at føle, at man mangler sprog. Og det, selvom jeg jo har levet et meget anderledes liv end Niels og Margrethe, har haft helt andre muligheder, og har uddannet mig, og ja, brugt sproget professionelt, så kan man føle en mangel, fordi man under sin opvækst ikke har brugt sproget nok og ikke har hørt de voksne omkring sig bruge sproget nok til at gå ind i svære emner. Og jeg synes godt, man kan sige, at vi har en tavshedskultur på Lemvi-egnen. Det er ikke alle, der er en del af den, eller vi er det i ret forskellige grader, nogen mere end andre. Men og med tavshedskultur, skal jeg sige, der mener jeg ikke en kultur, hvor ingen taler. Der er nok mange, der sådan ser den tavse vestjyde for sig, men det er faktisk ikke det, jeg mener. Fordi der er altid blevet snakket meget i og omegn. Men jeg mener om kultur, hvor man undgår at tale om det, der er svært, smerteligt, komplekst. Man holder sig til lette emner. Og nogen ser endda ned på dem, som er for meget, fordi de påpeger problemer, eller taler for meget om følelser, eller bare har et lidt for farverigt sprog. I de enkelte familier, der kan der jo være forskellige grunde til, at man har været gode til at dyse problematiske emner ned. Ofte er det måske noget, der knytter sig til noget gammelt vestjysk. En, sådan en nedarvet hang til tilbageholdenhed og til ikke at tiltrække sig opmærksomhed. Men noget vi i hvert fald har haft til fælles, alle os lamvifamilier, familier som i forvejen har været vant til at gå udenom besværlige emner, det er, at vi har slået ring om Kemenova og aldrig sagt et kritisk ord om den fabrik, til trods for, at vi godt anede de problemer, der var derude. Og jeg tror, man kan sige, at da Keminova kom til vores egen, der var vi vestdyder meget egnet til at tage hele det her kompleks på os, altså bakke op om fabrikken, glæde os over de mange arbejdspladser, og så ellers tige stille om forureningen og forgiftningerne. Det handlede selvfølgelig netop om at prioritere arbejdspladserne over alt andet, men jeg tror også, det handler om, at lidt for mange af os på den egen har været for uvandte med at tale højt om alt det, der er besværligt. Og selv hvis vi så gerne ville, så får vi det ikke gjort, fordi det er svært at stille sig op, og det er svært at finde ordene for det. Da jeg gik og tænkte over, hvordan tavshedskulturen har sat spor i mig, der indså jeg, at jeg ved at gøre Keminova til omdrejningspunkt i en roman, kunne fortælle historien om hele den tavshedskultur. Men netop ved... Ikke bare at fortælle om fabrikken, men især om de mennesker, de familier, der har været knyttet til den gennem arbejdet. Og på den måde gør det til en stor fortælling om menneskers liv, om kærlighed og venskaber, lojalitet, svigt, utroskab og store drømme. Og det hele knyttet op på den virksomhed, som man er så afhængig af, som holder hånden under en, men som samtidig holder en fanget i tavshed. Og jeg husker selv, hvor forkrampet et sprog, jeg havde, da jeg voksede op i Lemvi. Men det her forkrampede sprog var ikke noget, jeg rigtig var bevidst om dengang. Det var jo bare det almindelige. Jeg kendte ikke andet. Men det havde at gøre med, aldrig at blive spurgt af de voksne omkring en, hvordan man havde det, og hvad man gik og, og tænkte. Og aldrig at høre de voksne tale indbyrdes om svære eller komplekse emner. Og i stedet høre dem tale nedsættende om dem, der prøvede og også tale hånligt om såkaldt begavede mennesker. Det var sådan nogen, som man så på tv. Ole Mikkelsen med sit filmprogram, eller Johannes Møllehave, som sad og udbredte sig indsigtsfuldt om emner, der interesserede dem. Men den indsigt kunne vi ikke tage imod. Der blev grinet hånligt af deres bedrevidenhed, som man sagde. Troede de, at de kunne lære os noget? Og det, der kom ud af den tilgang til kultur og sprog, det var en instinktiv fornemmelse i kroppen og bevidstheden, som jeg gik rundt med som dreng. Vis ikke din begejstring for noget. Tal ikke om de bøger eller de film eller den musik, der interesserer dig. Og tal aldrig om noget, der rører sig i dig. Især ikke noget, der er svært. Og når man har den tilgang, så bliver det et reduceret sprog, man går rundt med. Og så er det meget svært at finde ordene, hvis man først får brug for dem. Jeg husker, at det egentlig jævnligt øh, skete ting på min skole, der var ubehagelige, enten når jeg selv var, involveret, var jeg involveret i, eller noget jeg så eller hørte, og som det kunne have været rart at vende med mine forældre derhjemme. Men det meste af det var det helt utænkeligt, at jeg skulle tage op med dem. Jeg tror ikke, at tanken overhovedet strejfede mig, øh, at det var noget, jeg skulle snakke med dem om, fordi jeg instinktivt mærkede, at sproget ikke ville slå til. Jeg ville simpelthen ikke ane, hvordan jeg skulle formulere mig om det, og få ordene frem. Det er noget, der er nedarvet gennem generationer. Og jeg ved, at det ikke kun er noget, der er foregået i min slægt. Det ved jeg ud fra de mange kommentarer, jeg har fået fra folk, efter at bogen her er udkommet. Det har noget med klasse at gøre, eller kan i hvert fald ofte have det. Når man er kommet nedefra og søger en social opstigning, og for eksempel kæmper for at få råd til at købe sit eget hus, som i Nils og Margrethes tilfælde i romanen, og som i mine forældres tilfælde, så ligger al energien der. Og det kan give et underskud på andre områder, som man måske ikke rigtig lægger mærke til, for eksempel det at tale sammen. Og samtidig, når man forsøger at flytte sig fra en social klasse til en anden, så er man på en eller anden måde bevidst om, at man ikke helt naturligt fører til der, hvor man gerne vil være. Og at der er andre, som mere naturligt har adgang til hus eller bil eller lignende, fordi de kommer fra bedre kår. Og den følelse af mindre værd, den er så svær at slippe af med. Og det er den, der taler gennem en, når man ser skævt til dem, der har let ved at tale, eller viser begejstring og er for meget. Og igen, hvad munder det ud i? Det underskud og det mindre værd? Ja, det munder ud i et forkrampet, et mangelfuldt sprog, som ikke dur, når det virkelig gælder. Og så vil jeg skrive, og det er jo altså ikke nemt, når man mangler sprog men jeg følte mig meget tiltrukket af det at skrive, da jeg var helt ung. Og jeg følte, at der lå en anden verden her, end det, jeg var vant til hjemmefra. Og så på et tidspunkt, så hørte jeg om forfatterskolen i København, og jeg tænkte, wow, hvis man kunne komme ind der på den skole. Og mærkeligt nok, så lykkedes det. Som 20-årig, der flyttede jeg fra Lambi til København, og året efter blev jeg optaget på skolen. Forfatterskolen, det er jo en eliteskole, det er lige præcis det tiltrækkende ved den for mange. Også for mig var det sådan. Man ved, at det er et nåløje, man skal igennem. Der er så utrolig mange ansøgere. Man ved, at det er etablerede forfattere, der underviser for skolen. Det er to år, hvor man kan fordybe sig i litteratur og det er at skrive, sammen med andre elever og lærere, der elsker litteraturen lige så meget. Det er jo en drøm for en ung forfatterspige. Kernen i undervisningen, det er tekstkritikken, på skift så afleverer eleverne en tekst, som alle læser. Og så bliver den gennemgået på kryds og tværs over flere timer med alle eleverne og to lærere. Og jeg havde hørt, at det ville være hårdt med de her tekstgennemgange. Men det var ikke noget, jeg frygtede på forhånd, fordi tekstgennemgange skal være hårdt. Man er inde og pille ved noget personligt og sårbart. Og der skal lys på de fejltagelser, man gør. Det gør ondt at se sine tekst øh, fejl og mangler. Men det er kun sådan, man bliver bedre til at skrive. Nej. Det, der kom bag på mig ved tekstgennemgangen på skolen dengang, det var, at perfiditeter og latterliggørelse indgik i kritikken. Ofte følte folk sig hånet og udstillet, enten af lærerne eller de andre elever, uden at nogen turde sige fra, så det fik lov at fortsætte. Det var ikke ualmindeligt, at folk gik grædende fra de her tekstgennemgange. Men det blev egentlig opfattet som noget godt, et tegn på, at øh, kritikken havde været tilpas hård, så man virkelig lærte noget til næste gang. Men det var jo ikke den hårde kritik, folk græd over. Men det, at den blev givet i en ånd af latterliggørelse. Det var hårdt, men for mig var det ikke det sværeste ved at gå på skolen. Det værste for mig, det var opdelingen i et A- og et B-hold. Det var ikke noget, der nogensinde blev udtalt direkte, men i løbet af kort tid, så samlede en af lærerne, nogle af eleverne om sig, dem han så noget særligt i, dem der interesserede ham. De hang ud sammen med ham efter undervisningen, til tider sådan opslugt af litterære diskussioner, andre gange bare opkørt af en feststemning, men altid lukket om sig selv. Resten af os havde især den her bestemte lærer ikke øje for. Ikke efter at han først havde defineret, hvem der var de interessante, og hvem de betydningsløse. Og selvom jeg ikke var interesseret i de seksuelle undertoner, der lå i lærens interesse for de udvalgte, så var jeg alligevel misundelig på dem. For læreren fik jo givet indtryk af, at det handlede om den litterære kvalitet. At dem, han kastede sin kærlighed på, var dem, der var noget værd som forfattere. Og resten, ja, ud til højre med os. For mit vedkommende, der føltes afvisningen som en daglig påmindelse om, at jeg ikke kunne skrive at jeg aldrig ville komme til at udgive bøger, og aldrig skulle have været optaget på skolen. Man ser jo op til sin lærer. Han var en generation ældre, han var en etableret forfatter, han havde en helt anden position og erfaring end os unge elever, som mødte op på skolen med et talent og et overfladisk kendskab til litteratur og ikke ret meget andet. Og det er klart, at hans holdning vejede tungt. Og når autoriteten så tydeligt markerer en afstandssagen, så skal man være usædvanligt stærk for at bevare sin tro på egne evner. Og det har jeg måske været på lang sigt, for jeg nåede jo frem til at skrive bøger i sidste ende, men da jeg gik på skolen, der troede jeg ikke på det. Og mange gange overvejede jeg også at droppe ud, men jeg holdt ved, fordi ja, jeg tror faktisk, at jeg meget langt frem blev ved med at klynge mig til håbet om at få en smule anerkendelse fra den lærer, og til sidst, da jeg så indså, at det ikke ville ske, så handlede det bare om at overleve og ikke give op hvilket vil føles som det endegyldige nederlag. Og jeg skal sige, at forfatterskolen i dag er noget andet, end det var dengang i midten af 90'erne. I dag er det en mere strømlignende skole, på godt og ondt, vil nogen nok sige. Og man kan sige, at det er på forfatterskolen, som så mange andre steder i vores samfund, er et før og et efter hele MeToo-bevægelsen og alt, hvad den har ført med sig. Og så vil jeg også sige, at alt det hårde og negative, jeg oplevede på skolen, blev forstærket af, at jeg kommer ud af en tavshedskultur. At jeg ligesom på forhånd følte mig kuget, og at jeg ikke havde sproget til hverken at sige far over for miljøet på skolen, eller at gøre mig gældende. Så tilbage til det med tavshedskulturen på min hjemmeegn. I min familie, der er det en sorg, at så mange af min fars søskende har haft svært ved at klare voksenlivet. Han og hans ni søskende, de voksede op i indre mission på en gård på landet uden for Lemvi, og med en psykisk syg mor, som efter eget udsagn havde født alt for mange børn. Det har jeg hørt hende selv sige, da hun levede. Hun magtede ikke at give dem den kærlighed, de havde krav på. Min farfar, han passede landbruget og mente, at han gjorde sit ved at tage sig af det. Men skulle vi ikke have talt om den opvækst, og ikke kun på den måde, vi gjorde med en sjov eller grotesk anekdote fra gården i ny og næ. Men tal om det å, de børn voksede op under. Hvad det havde sat i dem. Hvordan det havde påvirket dem at høre deres mor true med selvmord igen og igen. Og høre hende give dem børnene skylden for hendes depression. Når alkohol og psykiske sammenbrud fyldte så meget i flere af min fars søskendes voksne liv, skulle vi så ikke have prøvet at forstå sammenhængen mellem deres liv som voksne og deres opvækst? Da den første af dem tog sit eget liv, det var et par år efter jeg var blevet færdig på forfatterskolen, skulle det så ikke i det mindste have åbnet for ordene og tvunget os ind i lange samtaler om, hvordan det var endt så galt? Men vi kunne ikke. Vi havde ikke lært det. Vi har aldrig brugt ordene til noget dybt eller svært. Så vi nøjes med at tale om det praktiske. Hvem kører med hvem til begravelsen? Hvordan kan vi hjælpe hans kone og hans lille datter? Og med fordømmelsen. Den brændte i os. Tænk, at han ville være det bekendt over for dem. Men rigtig tale om alt det, der lå bag selvmordet, det kunne vi ikke. Vi havde ikke sprog til det. Og sådan var det også, da den anden og den tredje og den fjerde af min fars søskende tog deres liv. Hvem holdt tale ved min fars tvillingesøsters gravøl? efter det var hendes tur til at vælge døden. Ingen gjorde det. Hvem kunne stille sig op og sige nogle ord om hendes liv, som uanset hvor svært det havde været, også havde rummet meget godt? Det var der ingen, der kunne. Men skulle jeg så ikke have gjort det? Jeg havde jo reddet mig fri dengang. Jeg var flyttet væk. Jeg var omsider blevet forfatter. Jeg havde på det tidspunkt allerede skrevet flere bøger om at vel have adgang til et sprog. Nej, for da jeg stod der ved begravelsen i Lamvi, var jeg tilbage i den ordfattige atmosfære. Jeg gled ligesom ind i alt det gamle, og så kunne jeg heller ikke. Og alt det her, konsekvenserne af at leve i en tavshedskultur, er noget, der ligger som baggrund for, at jeg har skrevet den her roman. I et håb om, at jeg ved at skrive, om den kultur kan udfordre den, ja måske endda bryde den. Ikke kun i forhold til historien om Keminova og forureningen og forgiftningerne men også i forhold til den tavshed, der har eksisteret, og nok stadig eksisterer inde i mange familier på min hjemmeegn, og også mange andre steder. Måske også her. Til sidst her vil jeg sige, at hvis nogen af jer, eller det ved jeg jo, at nogen af jer gør, øh, sidder med drømme om at skrive, eller allerede skriver, så håber jeg ikke, at det har gjort jer sådan lidt modløse ved at fortælle om, hvor hårdt det kan være at komme i gang med at skrive og udgive bøger. For egentlig er det her jo også en historie om, hvordan man kan overkomme modstand og trods et besværligt udgangspunkt, kan nå frem til at skrive de bøger, man gerne vil. Og til jer, der skriver, vil jeg godt sige, at nu skal vi også passe på ikke at blive for selvoptaget. Fordi der er noget, som det er vigtigt at holde sig for øje, når man skriver, og det er, at man ikke kun skriver for sin egen skyld. Det kan godt være, at det begynder på den måde, at man skriver for at forstå noget om sig selv, og sætte ord på noget, som er vigtigt for en. Men hvis man gør sig umage, og hvis man skriver ærligt, og det er uanset om I skriver selvbiografisk eller kaster jeg ud i vilde fiktioner, så vil der være mennesker, der vil kunne genkende sig selv i det, I skriver. Og uanset om det er mange eller få, er det i sidste ende dem, I skriver for. For mig er det i hvert fald en meget meningsfuld tanke, når jeg skriver. Altså bevidstheden om, at jeg faktisk ikke er alene. Selvom jeg rent fysisk er alene ved skrivebordet. Men at der er potentielle læsere, der er ude et sted, og at det jeg gør, når jeg skriver første linje i en ny tekst, er at starte en samtale med dem. Man kan let stige sig blind på alle besværlighederne ved at skrive og være overfokuseret på, hvor hårdt man selv har det. Så kan det være nyttigt at løfte blikket fra sit eget engang imellem og huske på, at alle mennesker har brug for at genkende sig selv i andres erfaringer. Og at der kan være mennesker, som har brug for at genkende sig selv i lige præcis det, i hver jeg kan skrive om. Og at det er for dem, man skal holde fast og blive ved, hvis man ellers har lysten og drivkraften til at skrive. For den skal selvfølgelig også være der. Tak, det var det, jeg ville sige.